Jeg hedder Frøkel! Ja. Eller Rasmus? Nej, Frøkel. Hvad hedder du? Henning. Henning. Er det rigtigt? Nej. Jo, det er. Han hedder Lorte Henning. Okay, hvad hedder du? Vi vil bare finde ud af, om jo mere alkohol, jo sjovere. Passer det? Ja! I er jo promilleeksperter. Og hvad betyder det? Jamen det betyder, at vi går rundt på campen og måler folks promille, og så også spørger dem, hvor sjovt de har det, for at se, om der er en sammenhæng mellem alkoholpromille og hvor sjovt man har det og humør. Tak, det er fint. Kan I egentlig bruge de her resultater til noget? Altså nu er de jo ikke så mega fulde. Ja. Der skal være i hele spektret af alkoholpromiller, så det kan vi godt. Vi skal både have nogen, der ikke er helt fulde, og så skal vi have nogen, der er meget fulde. Så det er ret vigtigt, at vi sådan vælger lidt rundt, så det ikke kun er nogen, der ikke er fulde, vi vælger. Ja! 0,10. Hvor mange øl skal du så drikke? Mange. Og hvad er det? Hvad er mange? Det er 10 eller sådan noget. Så har du det rigtig sjovt. Det har jeg. Helt sikkert. For jeg ved præcis, hvilken promille I har. I kan ikke få et bedre apparat end det der. Nå. Så I får Det politiet bruger. det er endnu bedre, end det politiet bruger. Er de her de unge mennesker, du har fundet? Det er de unge mennesker, jeg har fundet lige nu. Du skal se og måle deres alkoholpromille og se, hvordan de egentlig har det. Og det er meget godt at få nogen også med en høj alkoholpromille, og det er umiddelbart mit gæt her. De her mennesker, er de mere fulde end dem, du plejer at møde? Jeg vil sige umiddelbart, at det her det er nok en del over gennemsnittet. Død i hovedet, tror jeg hedder det nu. Jeg fatter jo ingenting, altså. Man. Og det er fint, det er fint, det er fint, det er fint, det er fint. Det er meget fint, det der. 2,2 i hvert fald. Rimelig højt. Var det det, I håbede på? Jeg ved ikke, om det var det, han håbede på i hvert fald. Det var det, vi endte med. Men det var resultatet er med 5% usikkerhed. Men ellers så tror jeg, at tallene taler for sig selv. Slap af! Du sagde, at du havde en smøg. Hvad har I så fået ud af det her? Altså, det er jo lidt svært at sige nu, fordi projektet ikke er færdigt. Men når vi er gået rundt på festivalpladsen, så har vi jo så kunne måle folks alkoholpromille, der er ligget fra 0,00 til så det højeste, som vi så lige før, 2,25. Men det ser ud som om, at de fleste har det godt på festivalen, af dem vi har spurgt. Og det er jo dejligt, uanset promillen. Så jagten fortsætter på den perfekte promille? Det gør den bestemt.